Hvad er det Blue Planet Innovation står for? Jamen, vi står for at etablere samarbejdet mellem lokale aktører, som måske ikke samarbejder særlig meget i forvejen, men hvor vi kan se en stor effekt i at sætte landbrug, kommune og erhverv sammen om energiløsninger. Hvad er det for nogle energiløsninger? Jamen, det er typisk inden for bioenergi, men spektret eller mulighederne er sådan set meget brede, hvor at de nævnte aktører de kan lave mange løsninger fremadrettet. Hvad er det for nogle aktører, du snakker om der? Jamen, det er det lokale landbrug, landmænd med interesse i bioenergi. Det er kommunen, deres erhvervsudvikling, deres miljøafdelinger, og det er det lokale erhvervsliv, som også skal spille med, og så deres varmeforbrugere, hvad enten det er kraft-varmeværker eller hvad det nu er lokalt. Hvorfor satser Blue Planet Innovation primært på, at det her skal løses med decentrale energiløsninger? Jamen, det er fordi landbruget, som er vores udgangspunkt, jo er en decentral organisation med decentral struktur, og det er helt naturligt at begynde at spille mere sammen lokalt. Det er der, vi ser de store muligheder for både miljømæssige løsninger, gode energiløsninger, og så den her erhvervsudvikling, som både landbruget og øvrige aktører har glæde af. Blue Planet Innovation samarbejder med Kommunernes Landsforening KL. Hvad går det samarbejde ud på? Jamen, det går ud på at få bioenergien ind i kommunernes energiforsyning. Vi har jo 6 kommuner, der er i gang med samarbejdet i øjeblikket. De udveksler erfaringer, gode idéer, fiduser, og så prøver vi at få etableret platforme i hver enkelt kommune. Man kan sige en lille erhvervsklynge i hver kommune, hvorfra at innovationen foregår, og så implementering af de gode idéer. Hvad er det for nogle platforme? Jamen, det er platforme, der som for eksempel her i Mariager Fjord har meget fokus på nogle miljømæssige løsninger. Det er Frederikshavn, som ser på transportløsninger, transportindustrien, biogassen ind i transport. Og det kan være Ringkøbing Skjern, som har nogle idéer omkring en decentral biogasmodel, som både involverer kommunen, landbruget og barmarksværkerne i kommunen osv. Men der er stadigvæk masser af kommuner, som ikke har taget fat på det her, også landkommuner. Hvad er grunden til, at de ikke har gjort det, og hvad vil du sige til dem? Jamen, jeg vil sige, at det er der kickstarter processen. Altså det med at få skabt en strategi, og så få taget fat, og så få skabt dialogen mellem de her parter, det er meget afgørende.